lidt mod FC Midtjylland. Hvad for en fornemmelse står man med? Som kampen den udvikler sig, så er det en dejlig fornemmelse. Det er en lidt forløsende fornemmelse, man står tilbage med. Jeg synes kraftedeme, vi arbejder røven ud af bukserne, og alle de kæmper for hinanden i dag. Og det er det, vi kan forvente. En dejlig atmosfære her i dag. Det var ikke kun spillerne, der levede sig ind i det, det var også folk på tribunen. Så det var rart at komme tilbage fra noget, i stedet for at falde lidt i hundene, som vi gjorde sidste weekend. Vise, at vi godt kan stå imod, selvom det ikke lige går vores vej. Og så mod de forsvarende mester, det er stærkt. Ja, for man kan sige, at de andre kampe, der er vi kommet bagud, og jeg kom til at hænge noget med rødderne i dag, der fortsatte vi og klarede den så taler sidst. Hvor meget betyder det moralsk også for at få vendt? Det betyder jo mere end det ene point. Altså det skal forstås sådan, at det føles jo lidt som en sejr i dag. Jeg tror også, man kan se på den jubel, der altså den forløsning efter Helenius, han sparker den ind til sidst. Det er bare det, når man ligger så meget i det. Alle mand, når man egentlig føler, man fortjener mere end at tabe 1-0. Når man så får det der det mål til sidst, så eksploderer det hele, og det er noget, vi skal tage med videre. Altså, det er boost frem for at komme bagud og så kollapse, og så skulle hente noget, der er næsten umuligt at hente. At vi slår koldt vand i blodet, og så begynder at satse, når vi har tid til det. Hvad er det, der gør, at vi vel egentlig har meget godt styr på kampen? Men... Jo, altså... Jeg synes, det er lidt svært at stå her lige efter kampen, men min første indskydelse, det er sådan lidt, at vi er i kontrol. Rent defensivt står vi godt og arbejder godt sammen i kæderne. Giver dem ikke meget plads, og når vi så er i duellerne, så tager vi også fra, fordi der var nogle kilo til forskel i dag, men det synes jeg ikke rigtig kommer til udtryk på, som man kunne frygte indkamp. Så det er et kæmpe cadeau til holdet.